Sten! Sten! Godmorgen og velkommen til Godmorgen Danmark. Så er klokken blevet lidt over 8, og jeg håber, at du nyder din morgen derude. Vi kommer til at hygge om jer de næste par timer, men jeg mangler lige Sten. Jeg ved simpelthen ikke, hvor han er. Død irriterende. Sten! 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 Jeg kommer nu! Hej, Sten! Godt at se dig. Godt at se dig, Sten! Hvad så? Hej! Kører det? Du ser godt ud. Lige måde. Jeg troede ikke, du skulle tage mankinien på. Nu gør vi det. Ja, Nu gør vi det, ikke? det er godt. Dejligt. Velkommen til, vil jeg lige byde jer igen derude. Det er Sten. Det er Dejligt. The Mankini Boys, vi har besøg af i dag. Dem kan I høre meget om lidt senere. De kører rundt på de her elscootere og ser sådan her ud. Ligesom Sten. Og spreder et godt budskab, ikke? Budskabet er, at man er lige præcis den, man er. Det er jo et dejligt budskab. God energi, og så er de med til at inspirere de her Mankini Boys. Rigtig mange mennesker rundt omkring. Måske også uden at vide, hvor mange de egentlig inspirerer. Og netop det der med at gøre en forskel for nogen uden at vide det, det er faktisk en af de historier, som vi har bedt jer derude, kan jeg se om at dele med os, hvis I havde nogen. Det er der rigtig mange af jer, der har gjort, så tusind tak for det. Lad os tage et par stykker af dem nu her. Gina Safira har skrevet ind til os om en mentor, som hun havde, som fik hende til at føle sig noget værd og tro på sine egne evner igen. Sådan kort fortalt i forhold til det her opslag her. Maria Sørensen i forhold til det med nogen, der har gjort en forskel for hende, har skrevet om en sygeplejerske, som passede på hendes søn, der lå på intensiv, og som sidenhen også inspirerede Maria til at blive sygeplejerske. Hende taler vi faktisk med lidt senere på morgenen. Og man kan også nå at være med, hvis man har lyst til det. Hvis man har en historie, man vil dele med os inde på vores Facebook, så gå ind og skriv den nu. Er der et eller andet menneske, som har inspireret dig, som har sat et aftryk på dit liv? Måske endda uden, at vedkommende helt ved det. TV2.dk. Nu skal vi altså ud til Sten. The Mankini Boys. Ja, jeg har altså lige noget at klæde om, fordi det skiftende danske efterårsvejr, det huer ikke min krop helt så godt som The Mankini Boys, men der er jo altså en pointe med de her bitte små badedragter, de her mankinier, som drengene kører rundt i, fordi selvom de måske ikke er det mest oplagte valg til en tur på scooter, godmorgen og velkommen igen, drenge. Tak, og tak for turen. Selv tak. Det er også Det var en fornøjelse, jeg måtte være med. Jamen, så er der jo altså et vigtigt budskab, der også gemmer sig bag de her mankinier, som I har på. Lad os lige få præsenteret jer ordentligt. Mads Guldbæk, og Steffen Teddy Larsen. Siger jeg bare Teddy? Ja, det kan du bare. Perfekt. Som sagt, I kører rundt i de her mankinier på scooter. Hvad er det for et budskab, I gerne vil sprede, Mads? Jamen, det budskab, vi gerne vil sprede, er det her DFGN. DFGN, og det er vores hashtag, som betyder, du er fucking god nok. Og det er jo igen... Er du tyk? Er du tynd? Er du høj? Er du lav? Er du skildåret? Er du ordblind? Altså lige meget, hvad for en skavanker du har, så er du altså god nok. Mads, lad os lige prøve at se det klip, der faktisk satte det hele i gang. Kommer her. Er det koldt? Fuck, det er goldt! Ja, Teddy, det er det fra sidste efterår, det her klip. Hvad var det, der fik jer til at tage de her mankinis på, og så i det her tilfælde kaste jer ud i bølgen blå? Jamen, det var jo lidt, at den der mankini er jo en sjov dragt. Altså, og Mads og jeg, vi skulle dele værelse. Og så besluttede vi, at, ved du hvad, altså vi begge to gøjler guds nåde, ikke? Altså, der skulle ske et eller andet sjovt, vi skulle lave en joke. Og så valgte vi at købe de her mankinier, og vi holdt det hemmeligt for alle de andre, for at ligesom kunne, altså virkelig tage pis på dem, ikke? Og det tog virkelig røv på dem. Det var så fedt. Vandet var koldt. Der var stillhed, da vi kom ud. Der stod, hvad er jeres plan? Ja, men I fik nogle gode reaktioner på det. Det gjorde vi. Og Mads, første gang I så var ude og køre på scooter, der var det så el-løbehjul, tror jeg det var. Der var I i Kolding i februar. Kolding var i februar. Det var fordi, at vi havde... sådan en her har vi altid haft til vores YouTube-kanal. Ja.
Jeg skulle så ud og have en mere, og så købte jeg sådan den her. Desværre så var der sådan noget med levering, og så skal der også være noget nummerplader og sådan noget der. Så det endte med, at vi må tage et elløbehjul med sadel på. Men hvordan, altså, hvad havde du af forventninger til, hvordan folk ville tage imod jer? For Jamen, det var ligesom første gang, I laver en tur. Altså, og det er jo det, der er det sjove. Jeg havde, folk kommer til at elske det. Martin og Teddy der havde ligesom, at det kommer ikke til at gå. Folk kommer til at og alt sådan noget der. De havde virkelig nej-hatten på. Jeg sagde, det kommer til at gå. Alle elskede det. Hele vejen igennem Kolding, der blev klappet. Folk grinede, vi fik thumbs up. Altså biler, der stoppede midt i et lyskryds, for lige at flå vinduet ned og tage billeder af os og sådan noget der. Det var fantastisk. Og hvad gør det til ved dig, det her med at hoppe i den Mankini og så køre rundt på knaller? Hvad gør det ved dig, når du sidder der? Jeg vil sige, første gang, da vi ligesom gør det her i februar måned, der vil jeg sige, der er lidt sådan, altså, som Mads sagde, altså Martin, som er også holdkaptajn på YouTube-kanalen Loud & Proud, og jeg, vi var sådan lidt, tager folk godt mod det, og kan de virkelig klare 2 store mænd i Mankini? Men det var så fed en oplevelse. Altså, da vi kom hjem, det er lidt ligesom det der med, når man gerne vil i fitnesscenter og gøre noget så godt, og man tænker, det gider jeg sgu ikke. Og når man så kommer hjem og tænker, altså, det godt, jeg gjorde det. Ja, det var en sejr, ikke? Hvor er det fedt. Det var så fed en følelse. Altså, vi havde jo en bagtanke ved det. Og det var, at vi ville ekstremt gerne på Anders Hemmingsen. Altså, det er jo sådan et lille mål, man har, ikke? Og vi havde lavet 4 stops, vi skulle stoppe. Og allerede på stop 2 kom de. Vi var Anders Hemmingsen! Vi var Anders Hemmingsen! Og vi tænkte, vi kan ikke fandme turen! Vi kan ikke fandme turen! Det var en succes fra start. Ja, det var det. Lad os lige se et lille klip også fra nogle af de reaktioner, I har fået på jeres vej. Lad os lige prøve at se. Og hvad går det der ud for? Har I tabt et væddemål? Nej, vi udstiller op på Stortorvet. Ja, det skal du se. Mads, hvad betyder det at få den slags reaktioner? Jamen, det er jo lidt fedt, ikke? Altså, det er jo glæden ved, at man kan se, at man får andre folk til at smile. Og det giver jo et eller andet. Ja. Altså, kan man skabe et smil, kan man skabe et grin. Altså, så er man jo reddet en dag på en eller anden måde, ikke? Men altså, det er jo fantastisk, at I gør det. Der ligger jo altså også, kan man sige, en forhistorie bag det her til det. Altså, nu er det jo fantastisk, at I har det her overskud til at gøre det her, men du havde jo faktisk problemerne, da du gik i folkeskole. Der var det jo ikke altid lige sjovt at være en stor dreng. Du blev mobbet også dengang, og er det stadig noget, du mærker til i dag? At det stadig sidder i, fordi det er jo tit noget, der kan komme til at sidde i en i lang tid. Jeg mærker ikke, at jeg bliver mobbet i hvert fald. Nej. Men jeg kan godt mærke sådan allerdybest inden. Altså, jeg tror ikke, det er noget, der forsvinder aldrig. Det er altid noget, du vil have med i bagagen. Men jeg kan godt mærke, altså den der lille bold, du ligesom gemmer, jamen den bliver der mindre og mindre, ikke? Men altså når det kører fra nærmest de første på klasse af folkeskolen, og helt op, og faktisk til efter folkeskolen, når du begynder som, for mit vedkommende præcis som tømrer, altså hvor den også faktisk fortsat der, så giver det et indhug i dig. Så for mig, dengang, der var det hårdt. Nu, jamen, der er det noget, jeg har taget med. Var det noget, du også havde i tankerne, og noget, du var nervøs for, da I satte jer op og skulle ud og køre, at du måske kunne få nogle reaktioner, måske også fra nogle af dem fra gamle dage? Jeg vil lyve, hvis jeg sagde, at jeg ikke havde det bagtanken. Men jeg vil sige, allerede for et år, to år siden, tror jeg, da jeg gik ned med stress og kom tilbage for det her, jamen der fandt jeg bare ud af, at nu vil jeg leve mit liv, som jeg vil. Og jeg gider ikke tænke på, hvad andre tænker. Jeg gider ikke gøre, hvad andres holdninger og så videre. Det, man forventer af det normale. Altså, nu vil jeg bare gerne leve mit liv. Og der erkendte jeg også, altså det er jo ikke, fordi det kommer som chok, der erkendte jeg også min størrelse. Og tænkte, nu skal jeg lære at leve med det her. Fordi jeg ved godt, det ikke er sundt, men lære at leve med det. Altså lære at bare komme ud med andre mennesker, ikke? Så der er sgu ikke noget galt med, at jeg tager på stranden, som alle andre gør. Bare fordi jeg er stor menneske. Så en god pointe. Lad os lige prøve at se nogle af de beskeder, I også har modtaget. Her er blandt andet en besked her. I har været en kæmpe øjenåbner for, at jeg personligt selv tør vise min krop frem, som for eksempel ved stranden. Nu nævnte du det selv lige til det. Og også den her, tak for jeres kærlighed og medmenneskelighed. Jeg havde behov for jer, da jeg var 13, og manglede forbilleder som jer, da I var yngre. Hvordan er det også, Mads, at kunne mærke det her med, at det er dejligt, at spreder glæde, men I er også på mange måder forbillede måske for nogen, der har haft det svært. Og det er jo ekstremt rørende. Altså, når vi sidder og får nogle af de der beskeder der, man sidder lidt med en klump i halsen og læser og sådan noget der, fordi at
det starter jo lidt som en joke. Og så lige pludselig, så er man forbilleder, og man skal seriøs, og jeg er jo sådan en, jeg har ikke noget filter. Så det der med, at nu skal jeg til at tænke over, hvad jeg siger, og sådan noget der, fordi lige pludselig, altså hvis jeg siger et eller andet dumt, så kan der nogen, der måske tager det lidt mere betydningsfuldt. Så jeg har sgu sådan lidt lært også at pakke mig selv sådan lidt ind, fordi jeg har en filter sådan noget der, så det giver også lidt andet, det der med, at man er blevet et forbillede, ikke? Ja. Hvad betyder det for dig, til det der med, at der faktisk er nogen, for hvem det måske gør en forskel, det I gør, altså udover at de har det sjovt og bringer et smil på læben? Jamen altså, det der med at gøre en forskel, altså kan man sige, bare vi har forandret en synspunkt for sig selv, så kan man sige, så på en eller anden måde har vores mission lykkedes. Men altså, jo flere, jo bedre, kan vi sige, og jo bredere budskab, altså vi kan komme ud med. For os er det jo ikke kun med, som man siger, med fedme for eksempel. Det er jo, er det både psykisk og fysisk skavanker, er det om du er ordblind, og vi har jo rigtig mange på vores YouTube-kanal, Loud and Proud, hvor folk de skriver, eller de undskylder, fordi de er ordblinde. Hvor det skal de ikke undskylde for. De skal have et kæmpe skulderklap for, at de altså tør at skrive, hvor der sidder 100 mennesker og sidder og kigger med på vores livestreams, ikke? Og netop som du siger, I er jo altså ikke alene om det her, I står i en del af det her Team Loud and Proud, som er det her større fællesskab, som gør gode gerninger rundt omkring i landet. Hvad er det, Mads? Hvad er det, I gerne vil opfordre folk til sådan generelt? Jamen altså, Team Loud and Proud står for det her med, at vi rigtig gerne vil gøre velgørenhed med kanten, ikke? Og det er jo det her med blandt andet, altså sidder der en, der har lidt hårdt, så henter vi med hjertens gerne mobbeoffer. Og der samles vi jo 13 til 20 biler og kører ud og henter dem, ikke? Altså, så de virkelig får en contagie. Det er samme med konfirmationskørsler, ikke? Der synes vi jo også det der med, at det er blevet, at man skal køre, Lamborghini og alt sådan noget der. Det er jo helt hul i hovedet, ikke? Så der kommer vi i vores hverdagsbiler, Suzuki og sådan noget der, som så selvfølgelig er pimpet og gejlet som den helt gode, klassiske Fast and Furious, ikke? Og så bliver de hentet i det. Og det gør vi jo selvfølgelig kvitterfrit, ikke? Simpelthen kun for at skabe en glæde, ikke? Ja. Jeg skulle til at sige, i år der har vi lavet 16 eller 18 konversionskørsler som YouTube-kanal. For udsatte familier, der ikke har haft råd til at købe. Altså, i år førte vi for eksempel, der var nogen, der blev hentet i helikopter. Altså, det er jo stukket fuldstændig af. Og der valgte vi, altså, der får vi en besked fra forældre, og de har de her problemer, og det er fair at være med det. Vi samler vores biler, og ud af de 18 var vi med i 2 af dem, som Mankini Boys. Altså, og det er jo bare, altså igen, det der med at lave, give noget igen, ikke? Altså, det er jo fantastisk. Også at vise, at også bilentusiaster, altså vi er jo ikke ballade med at racerkøre, kan man sige, ikke? Vi var også her for, en weekend siden, hvor vi var på noget, der hedder Ringdams Koppel, hvor vi tog ud med 25-30 biler, også med den kendte omgangskreds, vi har. Der har de her kreative biler. Og give de her beboere, som har svært handicap på den ene eller anden måde, kan man kalde det, og ligesom give dem en køretur. Og så de ikke bare sidder inden for de sidste 4 vægge, eller inden de samme 4 vægge hele tiden, ikke? Og det var vi også sidste år, og vi nåede ikke engang at køre derfra nærmest, så spurgte de der beboere, hvornår kørte vi igen. Om I er klar til at gå igen? Ja. Det har i hvert fald været en stor fornøjelse også at have i Godmorgen Danmark nu. Nu har I både været Anders Samuelsen over i Godmorgen Danmark. Altså, the sky is the limit. Ja, det er gået stærkt den sidste uges tid. Ja, det er så dejligt. Virkelig en fornøjelse at møde jer. Tak fordi jeg lige måtte køre med jer også her til morgen. Tusind tak, Teddy og Mads. Vi er egentlig ikke fortsat videre ud i landet med jeres gode gerninger, så må I gerne gøre klar til hjemme på. Langt til Kalundborg, men vi tager den gerne. I tager den selvfølgelig derude af. Vi siger i hvert fald tak for, at du gad at køre med, og tak fordi du var frisk til at hoppe med i Mankini. Det var en fornøjelse. Bare prik over hide. Det var en fornøjelse, at jeg måtte. Tusind tak. Og kør forsigtigt derude, ikke også? Jo, tak. Tak. God tur, Jons. Vi ses. Hej. Vi ses. Hej. Ja, kæmpe respekt, Mads og Teddy. Tusind tak for besøget. Og tak til Sten, ikke mindst for at iføre sig en lyserød Mankini her til morgen. Nu skal vi have en vejrudsigt, Lone Stein.